Har du lige plantet agurker ud, og næste morgen hænger bladene som våde klude, så får man hurtigt lyst til at vande, gøde og gøre et eller andet med det samme. Men lige præcis den første uge er det ofte ikke det, du mangler at gøre, der giver problemer. Det er alt det ekstra, du kommer til at gøre af ren bekymring. Lad os tage det helt roligt og praktisk. Hvad skal du gøre med agurkeplanter den første uge efter udplantning? Dag for dag, uden panik og uden 5 forskellige flasker gødning. Det vigtigste først. Agurker er ikke tomater. En tomatplante kan tåle ret meget. Den kan blive lidt skæv, lidt tør, lidt kold, og den kommer som regel videre. Agurken er mere sart. Den reagerer hurtigt på kolde nætter, våd jord, hård vind og dårlig luft i drivhuset. Og i Danmark er det netop de ting, vi skal holde øje med. En dag kan drivhuset være alt for varmt midt på dagen, og samme nat kan temperaturen falde så meget, at agurken går helt i stå. Derfor handler den første uge ikke om at presse planten frem. Den handler om at give den ro, varme og luft. Den første og anden dag er opgaven meget enkel. Du planter, vander ordentligt ved selve plantningen, og så lader du planten være. Ikke gå og småvande ovenfra, bare fordi bladene hænger lidt. Ikke begynd at pille i jorden. Ikke give ekstra gødning. Agurken drikker ikke på samme måde lige efter udplantning. Rødderne er stressede, og planten skal først finde sig til rette i den nye jord. Hvis jorden er fugtig efter plantningen, så lad vandkanden stå. Det du til gengæld skal holde øje med, er temperaturen og luften. I drivhuset kan der hurtigt blive meget varmt midt på dagen, selvom det slet ikke føles særlig varmt udenfor. Hvis drivhuset er lukket helt til, kan agurkerne hurtigt komme til at stå i tung, varm luft. Så skal du lufte ud. Udluftning er vigtigere end ekstra vanding i de første dage. Agurker bryder sig ikke om indelukket varme, og de bryder sig heller ikke om store temperaturskift. Om aftenen kigger du på nattemperaturen. Hvis natten bliver kold, især i maj eller starten af juni, så dæk planterne med fiberdug inde i drivhuset eller over bedet. En simpel fiberdug kan gøre en stor forskel. Agurker tåler kolde nætter dårligt, og kold jord kan bremse dem i flere dage. Hvis bladene ser lidt blege eller krøllede ud om morgenen, kan det være kulde. Det er ikke nødvendigvis en katastrofe, men det er et tegn på, at planten har haft det for koldt. Den 3. og 4. dag skal du først se på planten, ikke på jordoverfladen. Det er en klassisk fejl at kigge på det øverste lag jord og tænke, at nu er det tørt, så planten må have vand. Overfladen kan tørre hurtigt, især i drivhus, mens jorden længere nede stadig er fugtig. Se på planten om morgenen. Hvis bladene rejser sig igen efter at have hængt lidt i varmen dagen før, er det helt normalt. Agurker fordamper meget vand gennem bladene, og på en solrig dag kan de se trætte ud, selvom der ikke er noget galt. Det er også normalt, hvis planten ikke vokser synligt de første dage. Den bruger kræfterne under jorden. Rødderne skal i gang, før toppen begynder at skyde. Det er heller ikke nødvendigvis farligt, hvis et nederste blad bliver lidt gult eller ser slidt ud. Det nederste blad tager ofte det første stress efter flytningen. Kig hellere på toppen og de nye små blade. Hvis de er levende og friske, er planten på rette vej. Men der er også tegn, du skal tage alvorligt. Hvis planten hænger både morgen og aften, ikke kun midt på dagen. Hvis bladene bliver meget lyse eller gule over det hele. Hvis toppen ser død ud, så skal du undersøge 3 ting. Er jorden for kold? Er jorden for våd eller helt tør? Og er der nok luft omkring planten? I mange tilfælde ligger problemet der. Især i Danmark, hvor jorden i drivhuset eller på friland kan være kold længe, selvom solen varmer luften op. Når du tjekker jorden på 3. eller 4. dag, så mærk ikke kun på overfladen. Stik en finger ned i jorden, ca. 5 cm. Hvis der er fugtigt dernede, skal du ikke vande. Hvis det er tørt, så vand forsigtigt. Ikke en stor sø omkring planten, men omkring 1-1,5 liter per plante, alt efter størrelsen og jorden. Agurker elsker fugt, men de hader at stå med rødderne i kold, tung og våd jord. Det er især vigtigt i lerjord eller i plantesække, der holder meget på vandet. En anden ting. Lad være med at løsne jorden helt inde ved stænglen. Agurker har et overfladisk rodsystem, og rødderne ligger tæt på jordoverfladen. Hvis du begynder at rode med en kultivator lige ved planten, kan du nemt skade de små rødder. Hvis der er kommet en hård skorpe, så arbejd forsigtigt længere væk fra stænglen. Men ærligt talt, den første uge er det ofte bedre bare at lade planten få fred. Den 5., 6. og 7. dag skal agurken gerne begynde at vise, at den har slået an. Du kan se det på toppen.
Den virker levende. Måske begynder et nyt blad at folde sig ud. Stænglen står mere sikkert. Planten ser frisk ud om morgenen, kan hænge lidt i varmen, men samler sig igen hen mod aften. Hvis du ser det, så gør ikke for meget. Begynd ikke at gøde, bare fordi der er gået en uge. Agurker skal ikke have gødning efter kalenderen. De skal have gødning, når de faktisk er kommet i vækst. Hvis planten på 7. dag stadig står stille, men toppen er levende, farven er okay og bladene ikke falder helt sammen, så gå ikke i panik. Tjek jordtemperaturen og vejret. Hvis jorden er kold, venter planten bare. Agurker vokser dårligt i kold jord, selv når luften i drivhuset føles varm. Det er en vigtig forskel. Tomater kan bedre klare en kølig start. Agurker stopper hurtigere op. Og så lige om gødning i den første uge. Kort sagt, vent. Hvis du har plantet i god jord med kompost eller en mild grundgødning, har planten nok til at komme i gang. Rødderne skal først etablere sig. Hælder du ekstra næring på for tidligt, hjælper det sjældent. Det kan tværtimod stresse planten, især hvis jorden samtidig er kold eller våd. Vent til anden uge og se, om planten begynder at vokse. Når den laver nye blade og tydeligt er i gang, kan du begynde at tænke på næring. Så den enkle plan for den første uge er sådan her. De første 2 dage planter du, vander ved plantning og lad planten være i fred. Du holder øje med varme, kolde nætter og udluftning. På 3. og 4. dag ser du på planten om morgenen, mærker jorden længere nede og vander kun, hvis den faktisk er tør. Du roder ikke ved stænglen. På 5., 6. og 7. dag vurderer du, om planten har slået an. Er toppen levende, og kommer der et nyt blad, så er du på rette vej. Sker der stadig ikke noget, så tjek kulde, jordfugtighed og luft i drivhuset. Det er hele hemmeligheden. Ingen panik, ingen overpasning og ingen hurtige mirakelkurer. En agurk den første uge har ikke brug for, at du gør en masse. Den har brug for stabil varme, let fugtig jord, frisk luft og fred til at komme i gang.